Velkommen til. Jeg har lavet et guld deathmap i Fortnite, som lige er kommet ud. Der er over 100 levels, alt lige fra simple hops, traps, der skal undvise, og meget, meget, meget mere. Man har klaret alle levels, som op for den her hemmelige vault med sindssyge items, så ikke nok med det får man adgang til bonus levels, så husk at se med i hele videoen, for du ikke kan glip af noget som helst, især ikke de sidste bonus levels, som er vanvittigt svært. Kunne du tænke dig, at jeg laver endnu flere Fortnite maps, så giv videoen en kæmpe stor like. YouTube fortæller 73,5% af dig, som videoer har ikke subscribet. Hop ned og tryk, så du kan glip af fremtidige videoer, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Og her der står vi altså ude i lobbyen, og hvis vi går op på søgekornet, så er det bare at sætte koden ind, eller også så kan man skrive Golden Jay, så man søger, så er det bare at vælge den der hedder Guld Death Run, og så er det altså over 100 levels, så trykker vi Select, og så skal vi bare ind og spille det. Og her der har vi altså lobbyen, som man starter i, og der er altså guld bare sådan omkring, og så herover der har vi en hemmelig vault, hvor man ikke kan komme ind, før man har klaret banen. Og herover der er der altså bonus levels, som man også skal komme ind til, når man har klaret de forskellige levels, og så står der 100 level Guld Death Run, så er der bare guldbars, der flyver rundt. Jeg tænker lige bare, jeg kommer i gang nu, og så kommer der sådan lige en kæmpe eksplosion, og så er der guldbars, der flyver ud. Og det er altså ligesom et merch, hashtag reklame. Bind på goldenj.dk og tjek de her designs ud, hvor det altså er, man løber ud af en vault. Ligesom, ja, det her. Lad os bare, jeg kommer i gang, og det er altså det første level. Så ud i venstre side, der kan I se, at den sådan, jeg tæller op, hver man samler en mønt op. Så ud i højre side, hvis man spiller sammen med jer andre, kan man se, hvor de er henne. Altså, hvilket level de er ved. De første er de altså sådan ret lige til. Og så lidt senere kommer der nogen. Ja, lidt svært nogen, men sådan alt i alt er det sådan et okay. Lige til death run. Og så bonus level, der er der et sindssygt svært et. Som det ikke er sikkert, at alle kan klare med den. Og det tror jeg. Og her er der lige de her zigzag ting, man skal udenom. Hvis man rører dem, så får man altså stød, og det gør altså pænt ondt. Så der dør man, fordi vi har kun ét liv. Den gør altså fem skade i det der hegn der. Der skal man så lige hoppe over. Og zup. Level 21. Zup. 22. Og så frem til level 23. Og her der skal man hoppe på de her guldting her. Så lige nogle guldpuder. Ja. Så er der et guldspejl. Der er faktisk to stykker. Og så er der dem her. Hvor der er vaser inde i. Så er der lige nogle guldvægte, fordi det kan jo stræne lidt. Og flere guldbars. Det var tæt på. Det gik heldigvis ikke galt. Så er der lidt til. Så skal vi op her. En mere. Og igen, hvis I kan, lige med, når I kommer ind på det, så vil jeg sætte meget stor pris på, hvis I liker og favoritter det. Så hvis man åbner sin venliste, så trykker hernede, så kan man favorit og like det. Så mange tak for det. Lad os bare fortsætte. Level 31. 32. Bare glide ned. Og så hoppe lidt. Og hoppe over det der. Og så har vi level 35 nu. Så skal vi lige ud om de her zigzag ting igen. De her, jeg tror, de hedder Zappers, men jeg er ikke helt sikkert. Og det her, det er altså level 40. Og hvordan man kommer forbi det, det kommer jeg ikke til at vise. Det må I selv finde ud af. Okay, sådan der, level 41. Så er det bare videre at hoppe over dem her igen. Og når I kommer ind på mappet, så prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvor hurtigt I er klar mappet. Og så efter I har skrevet det, så prøv at skrive en kommentar med, hvor lang tid var med at klare bonus levels. Eller om I kunne klare alle tre. Level 47. Er de nogle traps, vi skulle undvige. Hvis man løber helt ud siden sådan der, så kan de altså ikke nå en. Så det er altså et meget smart tip. Og så lige zup. I undvigen. Så de over alle de her guldblokke her. Det ser så fedt ud med alt det her guld. Jeg glæder mig til at høre, hvad I synes om mappet. Det må I også bare skrive ned i kommentarfeltet. Og her der skal man altså også bare fart på. Så vi ikke bliver ramt af de der traps der. Så er vi level 61 nu. Der er de her papyr, vi lige skal op på. 62. Lidt flere papyr. Åh, det var tæt på, jeg. Jeg missede hoppet. Det kunne være ret sjovt at se, hvis jeg kan klare det her death run, uden at dø. Det er altså ikke sikkert. Jeg plejer at dø, hver gang jeg spiller det, men kan være i dag, det er dagen. Level 68. Og hvis man åbner scoreboardet, så kan man altså se her, hvor meget score man har, og hvor mange man er død, hvis der man vil lave en konkurrence mod sin venner eller et eller andet. Så lad os prøve at se, om jeg kan klare det uden at dø. Det tror jeg virkelig ikke på, men jeg prøver. Level 70. 71. Den der burde tage langsomt, fordi det is på fødderne, der er altså ikke så nemt. Det lykkedes. Så indtil videre går det. Det er bare godt. Faktisk over alt forventning, fordi altså nu der plejer jeg nok at være død inden. Jeg tog 3-4 gange. Nogle gange flere. Der skal altså ikke meget til før manden. Lige få trådt ved siden af. Jeg vil 81. Sådan der. Ja. Jeg var tæt på ham med fødderne der. Jeg ved ikke, om vi kunne fornemme det, men så tæt på galt. Så der er altså de her poison traps. Og ud af de der huller der, der kommer der altså de her spyd der. Og dem skal man altså ikke blive ramt af. Så dør man også. Nice. Så der er et trap herovre. Super. Jeg kommer altså løbende til at opdatere mappet. Nu skal vi lige lave et hop. Altså nervepirrende. Jeg kommer løbende til at opdatere mappet med flere levels, flere bonus levels og alt muligt forskelligt. Så har vi level 97. Og lige igen. Ind og side her. Man kan enten gå sådan her ind og ud for at trigger den. Man kan også gøre sådan der, hvor man bare
jeg sætter sig i hjørnet. Så går de også af. Uden at man bliver ramt. Så bare sidder sådan der. Så er det hoppe over igen. Så er der nogle traps her. Der skal man også passe ret meget på. Og så har vi flere traps. Der skal lige ind over. Nice. Og så næste trap. Super. Så er der trap og poison trap. Nice. Og igen. Og jeg var lige ved at gå den forkerte vej. Så det vil jeg se nede. Jeg skal bare ikke blive ramt af dem. Det går utrolig godt. Level 105. Vi nærmer os snart slutningen. Fordi lige nu, hvor jeg optager videoen og viser den, der er altså 115 levels. Og sådan der. Fordi som sagt, så kommer jeg altså til at tilføje flere levels. Vi skal bare undgå lidt mere. Klarer det virkelig første gang helt under dø? Okay, jeg død 0 gange. Okay, det er altså sindssygt. Og sådan der. Og min tid, den bliver altså 6 minutter og 54 sekunder. Og nu kan vi gå ind til bonus levels. Eller den her secret vault. Så hvis vi starter med bonus level. Eller skal vi lige tjekke den her ud? Så kan jeg se, nu kan vi godt komme herind. Så kan vi vælge alle de her ting her. Så hvis vi har en nitro fist. Så vil vi have den her hopflopper her. Hvad den hedder? Jo, hopflopper hedder den. Så der er der shockwaves. Og som grappler. Der er sådan en jetpack. Så hvis vi går tilbage igen. Så kan man faktisk samle de her. Der kom den der eksplosion en til gang. Så kan man altså samle alle de her mønter en til gang og få en endnu højere score ud i højre side. Og så hvis vi spiser den der, så tager vi en shockwave. Yeet. Så flyver man bare sindssygt langt. Og så kan andre altså se, at man har klaret banen en gang. Så det er altså meget sjovt at så klare igen med de her items her. Men lad os prøve at gå tilbage igen. Fordi nu skal jeg altså ind og vise jer bonus levels. Og bonus levels, skal bare gå ind i riften her. Og bonus level er altså en, der er nem, medium og så epic. Så hvis vi starter med den nemme af dem, så er altså ud og hoppe på jeg guldbar her, der svæver i luften. Og så sådan jeg rum, man hopper i. Og hen til næste. Næste igen. Så skal vi op her og hen til den store. Og vi er ved at være der nu. I to mere. Så tæt på. Og sådan der. Så vi klarede det. Ja, en bonus level. Så har vi et bonus level, der er medium. Så hvis vi tjekker det ud, så er det altså jamen, pulser, man skal bruge. Og hvis der er mange personer her, så kan man altså gå lidt tilbage, så man ikke bliver ramt, når de andre de skal bruge deres impuls. Så er det bare yeet. Så lander vi herude. Og yeet. Ej, jeg missede. Så skal vi lige have nogle flere impulser. Prøver vi lige en til gang. Okay, super. Og så. Ej, jeg ramte det med den. Kunne ikke nok gribe fat. Der fik vi lige 13.000 XP. Okay, nice. Okay, nu har jeg den. Ja. Yep. Så er det her til den store mønt. Super. Og så er det altså det tredje bonus level. Og det er altså det aller sværeste level, der er på hele banen. Så hvis vi går ind på det, så kan I se her, der er altså både is hernede, og der er traps i toppen. Og så skal man altså undvige trapsene. Sådan der. Og det er så svært, når man skøjter rundt. Yep. Der døde jeg selv. Her, der dør jeg så mange gange. Så det er altså et ret svært bonus level. Der døde jeg igen. Så lige når vi på 2 minutter. Lad os se, hvor lang tid der går, før jeg forklarer det her. Ej. Den er så svær. Okay, det var en tram. Ej, så 2. Så den tredje. Vi klarede den. Okay, sindssygt. Jeg tror, jeg skulle bruge meget mere tid med den. Så fik vi altså klaret alle bonus levels. Og igen, jeg kommer til at opdatere mappet løbende. Så det kan være, der kommer endnu flere bonus levels. Så er det tilbage til lobbyen. Altså, ja, mit map. Og binder og spille det kronestrål op i toppen af skærmen, som vi kan se. Men ellers skal I bare søge på Golden Jay. Og så husk at like og favorite mappet ved at gøre sådan der. Så tryk lige to der sådan, så de lyser. Så binder og tjek min map ud og skriv, hvad du synes om det ned i kommentarfeltet. Det vil jeg så gerne se. Fordi jeg har lavet det helt selv. Og jeg brugte uendelig meget tid på det. Og alt det sagt, vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.